Kan du huske i går, da Karl og Katrine og mor og far tog ud til gården igen? Karl er nu 9 år gammel, og Katrine, hun er 15 år gammel. Katrine, hun har forandret sig rigtig meget. Hun er begyndt at gå i sort tøj og have sort makeup på og høre meget høj musik. De har ikke været hos farmor og farfar om sommeren, som de plejede, fordi at farmor og farfar var i Spanien. Men så har Katrine til gengæld haft Egon på besøg, naboens dreng. Og Karl, han har været på fodboldlejr. Men nu er de altså tilbage. Og Karl, han var bange for, om nissen havde rejst sin vej, fordi de havde drillet ham sidste år. Men så var det, at Egon, han kunne fortælle, at han om sommeren, mens farmor og farfar var ude at rejse, der havde han set noget gå hen over gården i mørket med en spids hat. Karl er ikke det fjerneste i tvivl om, at det var Rumle. Men hvad nu? For Rumle har nemlig ikke lavet nogen gale streger i år. Han har slet ikke drevet dem. Heller ikke selvom, at farmor og farfar slet ikke har stillet grød op til ham. Er Rumle blevet væk? Det må vi jo prøve at finde ud af. Kapitel 14. En nissefælde. Karl vågnede op næste dag i sin seng, med Bølle nede for fodenden, som altid, når de var ude ved farmor og farfar til jul. Han kunne mærke, at han var helt øm i sine fødder. Efter at have hørt Egons historie i går, var Karl gået hele gården rundt for at lede efter nissespor. Han fandt ingen. Men Karl kunne mærke, at Rumle var på gården stadigvæk. Det skulle han være. Desuden, når Rumle havde været der om sommeren, så var han jo ikke rejst, da han var blevet sur sidste jul. Men hvorfor drillede Rumle så ikke mere? Fordi Rumle endelig havde lært at opføre sig ordentligt selvfølgelig. Rumle må have jo læst Karls brev og fundet ud af, at det ikke hjalp at drille dem mere. Rumle havde sikkert tænkt, at han godt kunne nøjes med en risengrød juleaften. Rumle var sikkert slet ikke sur. Karl stod op og gik ned i køkkenet for at få morgenmad. Imens de spiste, kaldte mor op ovenpå efter Katrine, som stadig ikke var stået op endnu. Katrine, råbte hun, nu er det 117. gang, jeg kalder. Kom så ned og spis. Tænk, Karl synes nu ellers kun mor havde kaldt 3 gange. Men Karl stillede ikke nogen spørgsmål. Han spiste bare videre. Endelig kunne de høre døren gå op ovenpå, og nogle skridt kom ned ad gangen og så ned ad trappen. Alle i køkkenet spærrede øjnene op, da en meget træt Katrine med ulet hår dukkede op. Uden et ord satte hun sig på en stol og begyndte at hælde cornflakes op. De stirrede alle sammen på hende. Hun så rundt på dem. Hvad er der galt? Spurgte hun. Då, Katrine, sagde farfar. Jeg ved godt, du vil kaldes kat, men derfor behøver du ikke at ligne en. Hvad snakker du om? Spurgte hun. Altså, Katrine, hvordan er det, du har malet dig i ansigtet, sagde mor. Katrine rejste sig op og så hen på det lille køkkenspejl. Så hun det, som de andre havde set. I hendes ansigt var der tegnet knorhår, hendes næse var malet rød, og ud over hendes mundvige var der tegnet et par hugtænder. Katrine skreg højt, da hun fik øje på sig selv. De andre begyndte at grine. Hvad i alverden har du gjort ved dig selv? Spurgte far. Det er ikke mig, der har tegnet det der, sagde Katrine og begyndte at knuppe med en køkkenrulle for at få det af. Heldigvis gik det af lige med det samme. Nå, hvem var så? Spurgte far. Katrine vendte sig langsomt med et surt ansigt og så på Karl. Dig, sagde hun. Mig? Sagde Karl forbavset. Ja, det er endnu et af dine dumme nissetricks, råbte hun vredt og pegede på Karl. Så rolig nu, sagde farfar. Jeg tror altså ikke, det er Karl, der har gjort det. Ej, kan vi ikke godt holde en juleaften, uden at vi skal blive ved med at høre på alt det nissevrøvl, spurgte mor træt.
Det er altså ved at blive for meget. Du kan bare vente dig, sagde Katrine til Karl, og styrtede ovenpå for at vaske sig. Karl var ikke et øjeblik i tvivl om, hvem der havde gjort det, og nu kunne Karl mærke, at han blev rigtig gal. Den nisse havde ikke lært noget som helst. Det kan godt være, at han har drillet Katrine, Kat. Og det kan godt være, at Kat ikke havde været særlig sød mod Karl i lang tid. Men alligevel, der var ingen, der skulle lave nissedrillerier med Karls storesøster. Karl tænkte over, hvad han skulle gøre. Der var kun én ting, han kunne gøre. Han måtte tage en alvorssnak med den nisse. Men hvordan skulle han finde ham? Den eneste måde, han kunne lokke rummene frem på, var jo med risengrød. Men farmor lavede ikke risengrød før lille juleaften. Og det var først i morgen. Og grøden skulle jo stå i mange timer under dynen. Så nissen kunne altså nå at lave nogle flere ulykker inden. Karl måtte prøve at få fat i nissen med det samme. Han skulle få fat i Rumle, så han ikke stak af lige så snart han så ham. Karl måtte lave en nissefælde, og han vidste lige nøjagtigt, hvordan det skulle gøres. Ude i laden fandt Karl en stor kartoffelsæk, som han åbnede og lagde på jorden i laden. Så fandt Karl to slags snor. Den ene slags snor var meget tynd. Han tog fire stykker af den tynde snor og bandt fast i fire hjørner af sækkens åbning. De fire snore bandt han så fast til en tykkere snor. Den snor var faktisk nærmest et reb. Nu var de fire tynde snore bundet fast mellem sækken og rebet. Og rebet smed Karl op over en stor træbjælke, der var i loftet. Så tog han rebet, som hang ned fra loftet, med hen til kulkasserne, hvor han gemte sig bag dem. Oven på sækken havde Karl lagt nogle julekager. Det var kleiner, pebernødder og vaniljekranse. Han havde jo ikke noget risengrød, så han håbede, at Rumle godt kunne lise julesmåkager. Så satte Karl sig til at vente. Hans fælde fungerede sådan, at når Rumle kom hen og stillede sig oven på sækken for at spise småkager, så skulle Karl hive i rebet, og så ville nissen blive fanget i sækken. På den måde kunne Rumle heller ikke se Karl lige i øjnene. Karl ventede og ventede og ventede, og der var helt stille i laden. Karl måtte putte sig godt ind, for det var rigtig koldt, og man kunne ikke lukke ladeportene. Karl kiggede ind mellem kulkasserne, hvor han kunne se sækken med kager. Han ventede og ventede og ventede. Og så dukkede der noget op. Men øv, det var bare naboens sorte kat, der nysgerrigt snusede til småkagerne. Karl tænkte, om han skulle skræmme den væk. Men han var så bange for at komme til at afsløre sig selv, så han sad bare helt stille. Heldigvis kunne katten vist ikke lide småkager, for den snusede bare til dem, og så gik den videre. Karl ventede igen. Det blæste en lille smule sne ind af den nærmeste ladeport. Godt, tænkte Karl. Hvis det blæser, så vil Rumle med garanti komme tilbage til laden for at få varmen. Karl ventede og ventede og ventede. Så pludselig kunne han høre det. Klik. Stivnede og sad helt musestille. Det var lyden af træsko. Der var ingen tvivl. Og pludselig kunne han også høre nogen synge. Da diddeli dum, da diddeli dej. Jeg er nisse, og her kommer jeg. Han genkendte straks stemmen. Han havde kun hørt den en gang før, men han havde aldrig glemt den. Og ganske rigtigt, Karl kunne nu se imellem kulkasserne den lille nisse Rumle. Med den tykke mave, det hvide skæg, det grå hår og den spidse røde hue dukkede op. Rumle standsede og kiggede på småkagerne. Hvad skuer mit øje, sagde Rumle. Menneskene har smidt en sæk med kager ind til mig.
Hvorfor har de dog det? Måske er det i stedet for grød. Så får jeg småkager op til jul, og grøden juleaften. Det var da en god idé. Nej, det er jo vaniljekranse, mine yndlingssmåkager. Karls hjerte bankede en ekstra gang, da nissen tog et skridt nærmere, og nu stod med begge fødder oven på sækken og samlede en småkager op. Nu, tænkte Karl og hæv straks i rebet. Fælden virkede. Sækken rullede op over nissen Rumle og løftede både ham og sækken op i luften. Rumle gav et forskrækket brøl fra sig. Waaah! Karl hæv i rebet, så sækken med nissen kom højere og højere op. Og lige indtil at sækken var omkring en meter højt op i luften. Nissen var heldigvis ikke særlig tung, selvom han var tyk. Sækken var blevet bundet fast oppe i toppen. Så nu var nissen altså fanget i sækken og hængt op over jorden og kunne ikke komme væk. Rumle sprællede og skabte sig helt vildt ind i sækken. Karl skyndte sig og bindte rebet fast til en bjælke, så Rumle blev hængende i luften. Karl var stolt. Karl havde fanget nissen. Nå, så fik Karl fanget nissen Rumle. Og nu tror jeg, at Karl han vil tage sig en god alvorsnak med ham Rumle om det med at drille. Hvad tror du, de kommer til at snakke om ellers? Det må vi jo finde ud af i morgen. Vi ses.